Ja, jeg hedder Elly Møller Hansen, og jeg har fået de her to spørgsmål. Hvor gode er efterafgrøder til at mindske udvaskningen af kvælstof fra jorden, og kan de reducere udslippet af klimagasser? Og jeg tager det første spørgsmål først, og har kun ganske lidt om det sidste, fordi det er ikke en af mine spidskompetencer, det der med klimagasser. Så der har jeg fået hjælp af en, der hedder Søren O. Petersen, som desværre ikke kunne komme i dag. Men det vender vi tilbage til. I det forsøg her op til plant, der er indgået tre forsøg, hvor vi har målt udvaskningen. Det ene det er et jordbearbejdningsforsøg på Foglum, som har ligget der siden 2002. Og så er der de to steder, som Hans allerede har snakket om her. Han kaldte det Vort Klima Sandjord i Vestjylland. Her kalder jeg det Sunds. Og så har vi et på Lerjord, det kalder jeg Stor Hedingen her, hvor det er det tørre klima. Og de ligger her. Og der kan man jo på det her kort, hvor det er tørt, hvor der er mest gult og mest vådt, hvor det er blåt. Så I kan se, at Foglum det ligger sådan lidt midt imellem og Sunds over i det mest blå, hvor det er, man kan have jo 900 til, altså ret meget nedbør, kan I se over til højre i de mørkeblå der, i modsætning til over i det helt brune, hvor det måske er kun 550 mm. Så der er ret stor forskel. Og det betyder en hel del ved klimaet. Der var en, der før snakkede om jordtype og klima. Altså egentlig, jeg vil sige, at det betyder mest med klimaet, hvor man ligger. For godt nok kan en lerjord holde meget mere på vandet. Men hvis den er over, hvis den lå over i omkring Askov, der hvor det er allermest vådt, så vil det også give udvaskning fra den i løbet af efteråret og vinteren. Så nedbørs, hvor man er i landet, det betyder utrolig meget. Så har vi målt udvaskning med nogle sugeceller, som egentlig er, altså de er sat ned i en meters dybde, og en keramikkop, der fungerer ligesom en urtepot, der bare er lukket helt tæt. Så hvis man sætter vakuum på den her sugecelle, trækker luften ud af den, så vil der, hvis der er vand i jorden, så vil der blive suget vand ind i sugekoppen. Og så lader vi det typisk sidde i 3 dage, så falder vakuum, og sugecellen bliver fuld af vand. Eller i hvert fald samler det vand op, den kan få. Og så kan man tage proppen af den ene. Nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af det her. I kan se, at den ene slange går ned i bunden af sugekoppen, og den anden ender herop. Hvis man så tager proppen af her og her, og så sætter vakuum her på, så er det eneste sted, tryk på, så er det eneste sted, at vandet det kan komme ud, det er gennem den her slange. Og så kan man så samle vandet op og sende det til analyse og for nitrat. Og det gør vi cirka hver 14. dag, når der er afstrømning, altså i gennem af efteråret og vinteren. Jordbearbejdningsforsøget på Foglum, det var ved at fortælle om her de sidste par år, hvor der har været forsøg. Der har vi valgt nogen ud, der var en hel del, eller 4 jordbearbejdninger. Vi har så valgt, at det skulle være det pløje, som er sået med en almindelig såmaskine, og så er der et, hvor der er reduceret jordbearbejdningen, hvor det er harvet 8-10 cm, og så sået med hårs tandmassåmaskinen, som ses her. Og det blev som sagt påbegyndt i 2002, hvor man har kørt med pløjning og reduceret jordbearbejdning lige siden. Og så er det inddelt på den her måde, at nu ser vi på dem, der er harvet, det er de gule. Det er nogle 70 meter lange parceller, hvor de der maskiner, der skal til at så reducere, de kan komme op i hastighed. Så det skulle ligne noget, der var mere praksisnært. Så har vi de pløjet her, hvor der er de lysegrønne her, er pløjeværn, hvor vi pløjer op og fuger af, så vi kun måler inde i midten af de pløjet, så derfor er de lidt bredere. Og det, der er vist her, det er bare én blok, så vi har i alt 4 blokke eller 4 gentagelser af alle behandlinger. Og her, hvor efterafgrøderne er lagt ind, der er det vorbyg efter vorbyg. Og de efterafgrøder, vi har valgt ud, det var nogle af dem, Hansen snakkede om. Vi har ikke råd til at måle i alle efterafgrøder. Så dem, vi har valgt, det er en, der ikke fixerer kvælstof selv i en olierække. Og så en strukturator eller kinaradisse er den egentlig. Fordi den skulle være god til at løsne jorden. Nej, det er ikke rigtigt. Det er ikke dem, Hansen snakkede om, fordi der er de der jo ikke med. Her har vi valgt Kina-radissen, fordi at vi skulle
vi havde håb om, at den kunne løsne jorden. Og lige sådan gul stenkløver kom jeg til at foreslå, fordi jeg også havde hørt eller læst, at den skulle være god til at løsne jorden, fordi at den har nogle dybe rødder også. Det gik så ikke helt efter planen. Det vender jeg tilbage til. Og så havde vi en, der var ubevokset hele efteråret, men jo med byg og afgrøder på den i løbet af vækstsæsonen. Og så er der sat to af de der sugeceller ned per parcel, så hvert punkt, vi har på sådan en koncentrationskurv, som Hansen viste i starten med, hvordan nitraten den svinger gennem året, der ligger 8 analyser bag. Så det vil jeg vise jer lidt senere. Så er alle de her, det er 14, det drejer sig om, hvor alle efterafgrøder, de er udstrået i Vårbyg den 25. juli, og Vårbyg behøstede rimelig tidligt, eller i hvert fald normalt, kan man sige, til 11. august. Der er sået 14 kilo olierække ud og 14 kilo strukturata, 12 kilo gul stenkløver, og så er det sammenlignet med den der, der ikke har haft noget bevoksning. Så her i forgrunden kan I se olierække, og så bagerst herude er der parceller, der er friholdt for vegetationen ved at blive, at de er blevet sprøjtet. Og det her billede er taget den 26. september sidste efterår. Og det var jo et år, der var rigtig dejligt til at lave forsøg med efterafgrøder. Jeg tror, at de fleste har glædet sig over, at når de kørte rundt i landskabet, kunne se rigtig store olierække mange steder. Her der er så Kina-radisen taget på en lidt anden dato. Det er ikke den i forgrunden her, men ellers ligner den jo meget olierække. Det kan være lidt svært at se forskel umiddelbart. Så er der den der famøse gule stenkløver, som vi sådan set aldrig så i større størrelse end det her. Vi havde ellers Karen Søgaard, som arbejder også i Forlum. Hun har haft den sået ud som udlæg, hvor den klarede sig rigtig godt. Så vi var lidt nervøs for, at den skulle blive for stor. Og det har sikkert været for sent at så den der, samtidig med, at man så olierække og strukturata, som kommer meget hurtigere fra start. Men man kan sige, at det var så ikke så dårligt alligevel, at den ikke blev til noget. Fordi så fik vi en parcel med ukrudt og spildfrø. Og der er jo faktisk meget fokus på, hvor meget ukrudt og spildfrø de kan reducere udvaskningen i forhold til efterafgrøder. Så derfor kom ukrudt og spildfrø med i forsøget sådan ved en tilfælde. Her der kan I se det samme billede eller forsøg bare fra den anden side. Her der er den med ukrudt og spildfrø, og så er der olierække i parceller på begge sider, og det er taget den 8. november. Her der tog vi så nogle planteprøver i løbet af efteråret, og det er så jo lagt an i det pløjet og det havet her, hvor vi kan se, at olierække og kinaradisse eller strukturata føles ret godt ad. Allerede den 23. september har de optaget 45 kilo og lidt mere hernede, hvor der har været reduceret jordbearbejdning, men stadig temmelig ens. Når der står A, B og C bagefter, så er det, at der er statistisk forskel på resultaterne, hvis det er, at de har forskellige bogstaver her. Og her der var det sådan ikke helt signifikant, så der har jeg sat dem i parentes. Men der, hvor der er ukrudt og spildfrø, kan I se, at der er jo overhovedet ikke optaget ret meget i forhold til de to andre. Og det gælder også hernede i den reducerede jordbearbejdning. Og når man så kommer hen til den 27. i 10., så er der jo optaget meget mere i olierække også hernede. Det er faktisk nogle kolossalt store mængder kvælstof, der er opsamlet af dem. Mens det ikke rigtig er blevet til noget med det forøgelse af optagelsen i ukrudt og spildfrø, heller ikke hernede. Og hvis man så på billedet, så, og det synes jeg også, jeg har set ude i praksis, når man har spildfrø af Vårbyg, så bliver det tit angrebet af noget sygdom og svampesygdom, og trives egentlig ikke særlig godt der i løbet af efteråret. Og det tyder det her egentlig også på jo. Så vil jeg lige vise de her kurver, som Hans jo også kom ind på. Her der er nitratkoncentrationen op ad aksen, og så har vi datoerne herhenne, hvor vi begynder at måle her i oktober måned. Og så er afstrømningen, det er de blå her, den er ikke målt, men beregnet med en model, der hedder EVA-krop. Fordi for at regne udvaskningen ud, er vi nødt til at vide, hvad er koncentrationen, som er målt i sugecellen, og hvor meget vand strømmer ud af jorden. Og ved at gange de to sammen, kan vi regne ud, hvor mange kilo er det per hektar, der bliver udvasket.
Og der kan I se den, der er uden bevoksning, den grønne her, der er den der top, man også kunne se på Hanses kurve. Og ukrudt og spildfrø, den følger ellers sådan temmelig godt, men ligger lidt lavere. Så den har ser ud til at have optaget noget, som vi også kunne se på planteprøverne. Olierække og kinaradisse følges pænt ad. Jeg tror ikke, man skal ligge så meget i, at den ene ligger lidt over den anden. Det kan I se her, når vi ser på havet. Der kører de sådan lidt forskelligt, men ligger egentlig meget pænt i bunden, begge to, og de her to kurver ligner også dem nedenunder. Og der skal I tænke på, at hver knæk på denne her kurve, der er 8 sugeceller bag, som gennemsnit de her, der har ligget i de forskellige parceller. Så hvis vi summerer udvaskningen, regner den ud, så er der kun udvasket 18 eller 25 kilo, afhængig af, om det er pløjet eller havet, med olierække som efterafgrøde. Kinaradissen ligger tæt på, og som vi kan se, de er samme bogstav, så der er ikke nogen sikker statistisk forskel på, om det er kinaradisse eller olierække. Ukrudt og spildfrø har ligget højt, og heller ikke sikkert forskelligt fra der, hvor der slet ikke har været nogen afgrøde. Hernede i det havet, der er en sikker forskel, at det har reduceret udvaskningen med det spildfrø og ukrudt, der har været. Men altså nogle høje kvælstofudvaskninger her i det her efterår, hvor der har været god mineralisering. Og jeg tror også, at jeg skal huske at sige her, at udbyttet i den foregående vorbyg, altså den, der blev høstet, var hæmmet af noget sygdom, svampesygdom, så derfor er det ikke sikkert, at den har spist helt op. Det kan vi i hvert fald ikke helt udelukke, at der kan være efterladt lidt, som kan medvirke til, at der er blevet udvasket noget mere der, hvor der ikke har været noget plantedække, men hvor jo altså olierække og kinaradisse har taget det op, der har været. Her der er så udbytterne i det år, som i 15, hvor de her de jo blev sået i 14, så det er eftervirkningsåret. Og der kan man se, at det er ikke gevaldigt høje udbytter, der er værd at prale med. Det blev høstet ret sent hen i september, og derfor var der noget spild, på grund af, at det stod i en hel del regn i løbet af august måned. Det, man kan undre sig over, det er måske, at kinaradissen har et statistisk sikkert mindre udbytte efter den, end de andre her. Og det er lidt tendens til det her, og der var også lidt tendens til det året før. Altså det kan jo skyldes tilfældigheder, fordi jeg synes, det er svært at forklare, hvorfor kinaradisse den skulle give et lavere udbytte efterfølgende. Vi har sået den ud igen i år, og så vil vi kunne se til næste års udbytte, om det stadig er det samme. Jeg har prøvet at kigge på CN-forholdet netop, og det adskiller sig ikke fra hinanden, om det er olierække eller kinaradisse i det her forsøg. Så det vil komme an på yderligere undersøgelser, om man kan sige, at der er et eller andet mærkeligt ved kinaradissen. Så er der Sundsforsøget, eller det er i Vestjylland, som han snakkede om. Og her igen sådan en kurve med nitratkoncentrationer og afstrømning og datoer herhen af. Og der kan man se, at de begynder sådan lidt højt oppe, og der har været afstrømning her først på efteråret, eller allerede henne i august måned. Så vi er egentlig kommet for sent med at sætte de der sugeceller ned. Vi er gået glip af lidt af det, der var herhenne. Men altså kan man se, at den, der er kemisk renholdt, altså uden bevoksning om efteråret, den gule her, den ligger højst. Så er der hvidkløver, der er den blå, der ligger lidt højere end der, hvor hvidkløver er sammen med rejgræs. Det er den røde. Og så almindelig rejgræs alene. Og det er så dem, vi valgte ud af alle dem der, Hansen viste i sit indlæg. Så vi har to en uden kvælstoffiksering, en med, og så blandingen af de to og sammenholdt med kemisk renholdt om efteråret. Og her er så udvaskningen ved almindelig rejgræs, der er den allerlaveste udvaskning, men nej, det er den sådan set ikke. Den er bare ikke signifikant fra der, hvor man har rejgræs og hvidkløver. Hvis man ser hvidkløveren alene, så er den haft en højere udvaskning, end hvor den er i blanding. Og det ser man typisk mange steder, at hvis hvidkløver, der jo selv har evnen til at binde kvælstof, er ikke lige så effektiv til at gennemsøge jorden for kvælstof. Så den giver som regel højere udvaskning, men når den er sammen med rejgræsset, så bliver det på samme niveau.
Og så i forhold til den kemiske renholdte har de jo alle sammen reduceret udvaskningen i forhold til bare at have helt bare jord om efteråret. Her der er fra året før, og det er det samme billede, kan I se, at der er mindst udvaskning i de to, om det er rejgræs eller det er rejgræs og hvidkløver, så er der allerhøjst jo, hvor det er kemisk rent, og så inde i midten, der er hvidkløveren, som jo har reduceret udvaskningen, bare ikke lige så meget som de andre. Og så er der forsøget ved Store Heddinge, altså i det tørre klima, igen sådan en kurve, og der er vi jo over i det der tørre klima, hvor der først begynder at ske noget afstrømning hen i december måned, og hvor der ikke er ret lang periode, hvor der er noget at måle vand i sugecellerne. Der har vi så valgt nogle, eller der var jo også nogle andre afgrøder, efterafgrøder over på det forsøg, så der har vi spildfrø som den sorte olierække og fodervægge her i det her tilfælde, fordi det var så den, der skulle visne ned om efteråret, fordi den bliver jo alligevel pløjet her sidst på efteråret. Og så olierække, blanding igen, olierække og fodervægge. Og der er ikke, det er sådan ret lave koncentrationer i det hele taget. Og udvaskningen, den er, følger sådan set det samme af, hvor der er, ja, her der er spildfrø 12 kilo, som er ikke forskellige i det her tilfælde for olierække. Og så er der de to, der giver størst udvaskning, det er fodervægge og så olierække og fodervægge, der ikke er forskellige i det her tilfælde. Får jeg et gult kort, men jeg tror også, jeg er ved at være færdig. Det her, det var som sagt for Søren O. Petersen, kan efterafgrøder reducere udslippet af klimagasser, og han har givet mig de her overheads. Altså, der er en risiko om foråret, når man indarbejder efterafgrøder, for at man får øget lattergasproduktion. Og det er det ved lattergas N2O, at den er meget kraftig i forhold til kulstof. Altså, 1 kilo lattergas, det svarer til 298 kilo kuldioxid, så det betyder ret meget, hvor meget der er af det lattergas. Og så her kan man se, at de optog eller bandt en hel masse kvælstof, alle efterafgrøderne, og så her har han regnet det om til, hvor meget udslip der var i gram lattergas per tons kerne, der blev høstet. Og der ser det ud til, at olierække, det har været den, der gav den største produktion. Men han siger, at N-indholdet i planterester, det er ikke det eneste, der driver det her. Det er både noget med iltforbrug, altså der skal helst ikke være ilt til stede, eller det skal, især hvis det veksler mellem ilt og ikke ilt, så får man frigivet lattergas. Og man kan se her, hvis man skal også have nitrat, så hvis man har højt nitratindhold, og så samtidig har meget kuldioxid, det vil sige, at der ikke er så meget ilt, så stiger lattergasproduktionen. Men det er meget vanskeligt både at måle og også at sige noget bestemt om, hvad der kommer ud af det. Så jeg vil sige, at det her er bare et års resultater. Og jeg synes, altså min egen mening er, at jeg synes, det lyder lidt mærkeligt, at olierække skulle være værre end de andre. Men det er nok sådan et forsøg, hvor man helst skal have lidt flere at holde op, så det er noget, man vil undersøge mere om olierække, hvad det er, der er specielt ved den, siden den lige har givet en større udslip i det her tilfælde.